Jeg hedder Olivia. Jeg er 11 år gammel. Min mor og far er skilt. De kan ikke rigtig finde ud af, hvad der skal ske med mig. Derfor skal jeg til statsforvaltningen og snakke med noget, de voksne kalder en rådgiver. Jeg har prøvet at forestille mig det lidt. Vi kommer ind i venteværelset. Der sidder andre og venter. Vi sætter os ned og venter på, at det bliver vores tur. Hvad men der skal ske? Det er godt min mor er med. Så bliver det vores tur. Vi går op til en mand ved disken. Mor giver ham et stykke papir, så han kan se, hvem vi skal snakke med. Nu ved de, vi er kommet. Vi sætter os igen og venter på, at damen, jeg skal snakke med, kommer og henter mig. Damen, der kommer, hedder Pia. Hun ser sød ud. Jeg går med Pia ind i et rum, hvor der ligger tusser papir på bordet. Der står også en juice. Pia spørger, hvor jeg går i skole henne. Jeg fortæller hende også, at jeg har en hund, og hun fortæller lidt om sin hund. Pia er rigtig sød. Hun siger, at hun godt kan forstå, at jeg har det svært, fordi min mor og far ikke kan finde ud af tingene. Mens vi snakker, får jeg lov til at tegne. Pia siger også, at det ikke er sikkert, at det bliver helt, som jeg gerne vil have det. Men hun vil rigtig gerne høre, hvad jeg har at sige. Jeg vil gerne være mere hos min far, men jeg er bange for, at min mor bliver ked af det, hvis jeg siger det højt. Pia siger, at det med, hvor meget jeg vil være hos min mor og hos min far, det vil hun skrive ned og tale med min mor og far om. Jeg fortæller også Pia, at min mors nye kæreste er dum, men det lover Pia, at hun ikke vil sige til nogen, at jeg har sagt. Da jeg er færdig med at snakke med Pia, går jeg ud til min mor, som har ventet på mig. Jeg er lidt mere glad nu, fordi jeg har snakket med Pia. Og nu ved jeg, hvordan det er at snakke med nogen fra statsforvaltningen. Det er faktisk meget rart.